Sådan, velkommen til den her video. Tro på det eller ej. Men vi har fem. Sådan en ugen pakker. Vi har Swagger-pingvinen med. Ja. Og han skal lige stå der. Han giver lok. Så vi skal bare op med fem pakker. Vi håber, vi får nogle GX'er. Der er ikke rigtig mere at sige, sku. Lad os gå i gang. Det er helt nyt kort. Jeg mener ikke, at nogen af jer kender dem. Jeg snupper sgu selv koden. Undskyld, hvis lyset det sådan plævrer lidt mærkeligt. Men perfekt lys. Polyway. Jeg siger det. Polyview. Nestball. Eric Cribbit. Skarmory. Bowsweet. Alolan Diglett, der kan I se heroppe. Det er sådan special. Eller det er Alolan. Dottini. Sandygast. Reverse Poison Barb. Og en Latun. Og vores energy er en Electric Energy. Næste pakke. Den som Villas åbner. Der har bare været en GX'et i Villas. Nej, vi giver den her code. Væk! Fuck rundt, nå. Det der, det kan jeg ikke udtale. Det der, det kan jeg ikke udtale. Villas, hvis du lige går her. Votum Dex. Den kan vi få i Seeket vær. Jeg er rimelig vild med den, Nestball. Faktisk. Nestball. Skrivel. Alona. Der var en. Rowlet. Drowsy. Cutterfree. Butterfree. Fuck, jeg har pækler! Og hvilken energy? Og hvilken? Nej. Okay. Lapras GX. Lapras GX. Oh my god. First GX. Swagger pingvin, den kan have den. Jeg åbner bare. Og forresten, jeg åbner til, at han åbner 3. Og yeah. Hvis jeg får noget af mine to pakker, så får jeg det. Nej, mand. Det er freaking mig, der betaler for alt det her lort. Det koster 400 kroner for hele. Jeg betalte for det sidste pakke. Vi giver endnu en code. Vi er så søde over for jer. Nej, jeg havde slet ikke regnet med, at det var en GX-mand. Og Lapras, den der min yndlings-Pokémon. Der er en GX. Oh my fucking god. Jeg så det. Okay, hvis der er en GX, ikke? Croco Rocco, kalder vi den. Rainbow Energy. Special Energy, skal jeg Meritrine. Rockalona. Alona Rattata, kan I se. Vi har en Chintu. Patters. Reverse Torracat. Og Hollow Gig Galt. Den er rimelig vild. Og Torracat, den kan jeg bruge til mit Fire Deck. Med Sun and Moon, jeg er i gang med. Og en Electric Energy. Det var rimelig nice, fordi den kan jeg bruge til mit Fire Energy hold. Hvor jeg har en Lasik her. GX, som er 250 HP. Jeg begynder lige at... sorry. Vi beholder den her code. Du skal holde den sådan her. Corsola. Energy Double. Colas Energy. Dragonite. Poliwrath. Dewpider. Eevee. Stofugl. Liden. Stofugl. Liden. Det bedste var Skot. Land. Og den kommer helt til at få Skotland. Nice nok. Jeg tager bare lige en pakke. Nej, mand. Det er mig, der åbner. Kom nu. Hvor er det sidste to? Du har åbnet to. Jeg har åbnet to. Og det her er min sidste. Nå, ja. The last pack. Okay, pingvin. Giv mig bøffelset eller sådan noget. Piv. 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 Okay, vent lige. Hvis jeg ikke skal have det, så skal ingen af os have det. Giv mig luk i denne park, pingvin.
Det er den sidste pakke. Aller sidste motion pack. Sun and Moon pack. Vi skal sgu nok åbne nogle flere Sun and Moon packer her på kanalen. Det ser ud til... Jeg er helt vild med dem allerede, mand. Det ser ud til... Det er rimelig vilde, mand. Ja, og Sun and Moon. Der er vi ret godt pakler i indtil videre. Ja, fordi det skulle være rimelig svært at få GX'er, så hvis vi får to... Hvis vi får en GX'er i den her, så bliver jeg undret galt af godt lys lige der. Er det ikke lidt Goldbat? Ondt? Er det ikke lidt ondt, hvis vi går ind og vi viser den der code, ikke? Og så... Ja. Polyview. Ja, så bruger vi den bare selv. Ja. Snubble. Alolan Rattata. Sandile. Pick. Pick. Spearow. Reverse Trainer. Og en Prox Fish. Og... En Night Dark Energy. En Dark Energy, det her. Ja. Nå. Men vi fik... Okay, recap. Hvor fanden... Jeg lavede sådan en bunke her, hvor du gjorde det den. Den kunne da ikke nævne bunke. Oh my god. Ej, det er lige meget. Kom med. Jeg tror, det var den her bunke. Vi lavede lige okay. Recap. EX. Nej, vent. Reverse EX. Lapras. Vi har Butterfree Reverse. Vi har en... Hovind i. Lidt klemme. Vi så det så. Men Electric Energy. Vi har en Gigalit, som er 160 HP, og den er hollow. Og den har 120 i attack der. Så det er rimelig nice kort. Vi har en Torrid Cat, som jeg kan bruge til mit Fire Deck. Sun & Moon set, som jeg er i gang med. Så har vi et Energy. Så har vi en Metal Energy. Og vi har Lapras GX, som så er min yndlings-Pokémon af alle. Og så har vi Dark Energy. Nå, så vi vil sige tak, fordi I så med. Tusind tak, fordi I så med. Husk like for Swagger Pingvin. Hvis vi skal se flere pingvin-videoer, det var lige før jeg sagde, hvis vi skal se flere pingviner med videoer, men hvis I vil se flere videoer med Swagger Pingvinen, så like og skriv hashtag Swagger Pingvinen. Okay, vi tænder lige for den, så vi lige kan høre. Kan man tænde for den? Ja. Så smart er den. Beatbox. Galt, det er et godt beat, det der, mand. Nå, tak fordi I så med. Husk at like, subscribe og peace out, dog.